Jo, hvad så det alle sammen? Velkommen til en ny video. I dag der er jeg i Birkerød, og jeg skal til Helsingør Skatepark med Anton Lind og Justus og Sirius og Bastian Vestergaard. Og så er jeg der egentlig på vej hen nu. Jeg skal lige nå min bus, og i den der Anton Vest er jeg ret sikker på, det burde han være, hvis han ikke har misset den. Og så skal vi egentlig bare videre op til Kokkedal, og så skifter vi på Kokkedal, hvor vi tager videre mod Snakkers station. Så ja, vi klipper lige, når vi er i bussen. Ej, ikke Justus. Ej, ikke Justus. Hej Justus. Hej. Anton. Og Sirius. Bastian. Og så, ja, så er Justus der også. Okay, så vi er på Snakkers station. Og Anton, han har sagt, at han gerne vil lave en trip. Og ja, han kunne godt med taske. Så vi er her, I Helsingør Skatepark, og vi har lige været i Netto og købt noget kraftigt, nu vi så på atomarmen for at chille lidt. Ja, så vi får lige nogle clips. Vi laver lige en transition ind i din mund, og så ud af min mund, forstår du? Ah! Jeg kan hovedet nu, og jeg tænker bare, at jeg laver en lille line til at varme op med. Det vil sige, at Jules ikke så god til barspilspladser. Det er godt, at han lærer det. Ja. Hvad skal jeg lave? Buttercup. Ja, yeah, det synes jeg faktisk. Så skal jeg have buttercup. Fuck, hvor irriterende er jeg kald. Jo, ikke til. Vi kan også bare lave en, hvor du kører, og så cutter den øjeblik, så hopper jeg. Så er det landerskoldet den tilbage til dig. Nej, jeg lander lige først. Oh! First try! Sindssygt! First try. Så stoked. First try. Hvordan gør man det? First try til os. Okay, nej, men lige lave det den der, hvor jeg kører, så. Jeg skal lave buttercup. Ja, yeah, det synes jeg faktisk. First try buttercup. Ja! First try. Okay, det er en lille banger på nu, så lad os se, om jeg kan. Oh shit. No hands. Brah. Vi skal lige få nogle rail clips, og så bagefter sige farvel. Det synes jeg faktisk lyder som en fantastisk idé. Transition. Åh, det var tæt på, men det var nice. Okay, vi får da nogle rail clips, så the backflip 180 is big. Oh yeah, baby.
sindssygt. Okay, så får jeg lige nogle styrklips. Yes, det er sindssygt. Åh, med den sidste. Sidste nok. First try. Yeah. And so for nogle flat clips. Oh, bra. Oh, nice cock. Oh yeah. Oh yeah. Åh, oh, det var god. Ja, tak fordi I så med den her video.